Hej sammen, velkommen til en video. I dag der skal vi spille noget mere Counter-Strike, noget deathmatch, og jeg har sgu ikke lige fået taget PvP. Det var sgu en fejl. Det var min makker, vi døde der så. Ja, vi skal spille noget mere Counter-Strike, og det bliver fedt nok. Vi skal spille noget deathmatch, og som sagt, jeg er ikke særlig højt level, hvis ikke I har set nogle af mine andre videoer. Så fortæller jeg det nu. Jeg er ikke særlig højt level, og jeg skal level 3 så hurtigt som muligt, sådan så at vi kan komme til at spille competitive. Så der bliver meget deathmatch og den slags op til level 3, så vi kan spille competitive. Ja, I kan allerede se det, at jeg er pænt dårlig til det spil. Fuck. Ja, jeg er allerede gået i stå med at snakke, fordi at... Sådan er det kraftigt med altid. Det må jeg undskyld. Ja, min bror han kalder lige nu, så jeg vil lige så sige... Nej, jeg livestreamer ikke, jeg optager lige. Ja. Det er min bror. Sådan det. Der skal også være plads til ham en gang imellem. Men ja. Og jeg kunne godt tænke mig at livestream her bagefter, hvis der... Hvad fuck sker der for ham? Hvorfor fanden reagerede han slet ikke på mig? Der er en der. Fuck! Fuck, han havde en butterfly knife. Ja. Okay, let's go. Ej, det sker der. Hvorfor er det... Nå, grunden til at den ikke sigter, det er fordi, at... Hvad fuck er det? Det var to. Så jeg kunne dræbe to dødshjul gange, og det så 8 gange, eller ikke? Nej, det er stadig. Ja. Jeg skulle kede af det der med min foran hele tiden kalder, men sådan det du. Vi er alene hjemme lige nu, så... Det er derfor, han kan tillade sig det. Hvor fuck du bund. Øj, for satans da. Okay, som I kan se, så kan jeg altid kunne få sådan nogle kills, hvor det bare er... Hvor de vender ryggen til, eller ikke har set mig endnu. Se selv der. Okay, der er måske en herude. Nej, han er stået. Yes. Fuck. Jeg har kraftet med en bagved. Jeg hader at blive dræbt bagfra. Nej, kom nu for satan, så. Hvorfor har jeg ikke min LP? Ej. Seriøst, mand. Hvorfor er det bare, at alle skal kills? Så kommer jeg kraftedet med en til. Øj, mand. Det her spil, det bliver som at fem med i en gang imellem, det gør det altså. Ej, det var rimelig hurtigt rigtigt, det vil jeg sige. Åh. Fuck, han var derovre. Ja, fik jeg Ole op i næsen. Det var ikke særlig højt. Ej, for helvede.
det værste er, den eneste grund til, at jeg faktisk fik de der to der. Det er fordi, de var så tæt på. Oh shit. Så kræfter man bare lige pludselig allerede. Kæft mand, det der, det. Det var noget værd nu. Hvad skal der ske? For helvede. Hvorfor er det fuck, at jeg ikke blev ved med at beholde pistolen? Ej, hvad skal der ske? Ej. Jeg vil ikke sørge til det spil. Hold da kæft. Brum. Hvor fuck? Hvordan kan han se mig? Bag de der kasser. Prøv at tage den her. Ej, det mener du fucking ikke, mand. Jeg kunne lige have sørget for, at ham der, han ikke dominerede mig mere. Hvad skal der ske? Fuck. Tag sådan her igen. Seriøst, så fordi den ikke gider fucking sigt. Yes. Fuck. Ej, han skal bare ikke dominere ham. Dominere mig ham der, mand. Yes. Nej! Dit fucking røvhul, Jenny. Yes. Nice shot, my friend. Oh shit. Ej. Så er det ham der over der for mig. Der kom sgu også bare lige tre efter i fucking anden. Det der. Oh fuck, man, så er der bare en baby. Fik jeg ham? Hvorfor døde jeg så? Var der to? Han står bare skyder med sådan fucking... Oh my hat. Ej, jeg skulle lige til at skyde. Fucking godt. Ej, han dominerer mig bare fucking stadigvæk, ikke? No way, no way, no way. Ej, jeg slog mig lige på ham på hovedet der. Hmm. 17. 32 fucking gange. Hvad skal der ske? Fuck, man. Jeg stopper kraftedeme videoen her, hvor det er dårligt det der. Ja,
Det kan godt være, at der er en, der døde 33 gange også. Men han fik til gengæld 26 kills. Fuck, hvor er det dårligt. Fuck, hvor er det dårligt. Okay, der er en på counter, der... På counter-terrorist, der kun har dræbt 3 og døde 30 gange. Det skulle da være end mig. Men stadigvæk, fuck, hvor er det dårligt. Jeg smutter nu. Vi ses alle sammen. Hej.